Goddag og velkommen til Hvem vil være millionær, hvor du har chancen for at vinde 1 million virtuelle kroner ved blot at svare rigtigt på 15 spørgsmål i træk. Så hvis du er klar, så lad os gå i gang. Mange tak. Tusind tak. Godt. Vil du spille alene eller sammen med dine venner? Er det bare dig, eller har du nogle venner, der vil spille med? Så er det bare dig, mig og computeren. Må jeg bede om dit navn? Held og lykke. Jeg håber, du er klar, for her kommer dit første spørgsmål til 1000 kroner. Det er flot. Du har nu 1000 kroner. Her er spørgsmålet til 2000 kroner. Du tror, det er B. Det giver dig 2000 kroner. Der er 13 spørgsmål op til millionen. Her har du spørgsmålet til 3000 kroner. Tag dig god tid. Du har stadig alle tre livliner tilbage. 50-50, ring til en ven og spørg publikum. Er du helt sikker? Flot, du har nu 3000 kroner. Her har du spørgsmål 4 af de 15. Det går fint, så tag dig god tid og kig på dette spørgsmål til 4000 kroner. Tag dig god tid. Du har stadig alle tre livliner tilbage. 50-50, ring til en ven og spørg publikum. Er du helt sikker? Det er det rigtige svar til 4000 kroner. Du har stadig alle tre livliner tilbage. 50-50, ring til en ven og spørg publikum. Med det næste spørgsmål er du garanteret 5000 kroner, hvis du svarer rigtigt. Her har du det. Dette er det sidste sted, hvorfra du kan gå tomhændet hjem, så tag dig god tid. Dit endelige svar? Du virkede ret sikker. Det var der også god grund til. Du har lige vundet 5000 kroner.